Jeg sværger at sige sandheden, hele sandheden og intet andet end sandheden. Der er så mange ting, jeg kunne svare. Elsker de deres mand? Det påstår Leonard. Forsvaren har gjort sig store anstrengelser for at opfinde en hævngade. Du ved, jeg kom hjem 21-25. Jeg elsker ham ikke. Jeg har aldrig elsket ham. Det er jo ikke sandt. Vi er med at få dig til at sige det der. Hvor i retten? Oplev Agatha Christies gribende retssalsdrama i teatret om retfærdighed, passion og forræderi. Vi ses i retten.